velkommen. Hej. Gæt, hvad vi skal i dag. We wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas and a happy new year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a merry Christmas and a happy new year. Now bring us some figgy pudding. Hej og velkommen. I dag bliver den lige på dansk igen. Vi skal synge en julesang. Og hvis I kigger på vores ansigter, så kan I se, hvad det er for en. Hvad for en sang skal vi synge? En Rudolf. Rudolf, er I klar? Ja. 1, 2, 3. Kender I den om Rudolf? Rudolf med den røde tud. Han var et gammel rensdyr, som så højst mærkværdig ud. Alle de andre rensdyr lå, så Rudolf han blev flov over sin røde næse. Det var ikke spor af sjov, men en tåget julenat, julenissen skreg: jeg kan ikke finde vej, Rudolf kommer lys for mig. Og I kan tro, at Rudolfs næste lyste som et fyr. Skål for de røde næser, dejlig juleeventyr. Kan I også lide julesange? Ja. Det kan vi også. Vi synger tit julesange. Så giv os lige et lille like på den her video her, og abonner også lige på kanalen. Så ses vi jo næste uge, og vi er så glade for, at I ser med. Vi ses! Vi ses! Hej!